Det, der tiltaler mig mest, det er, at vi har en app, som kan tilpasses til de enkelte forhold. Man kan udvide, og man kan indskrænke, og man har det hele med. Man har mulighed for at dokumentere med billeder og notatfelter, og når man er færdig, så skriver udlejer og lejer under, og man kan give lejer et fysisk eksemplar med det samme, og man har samtidig mulighed for også at maile den til lejeren. For udlejer er det jo også en sikkerhed, fordi man er ret sikker på, når man har været det igennem, det har man gjort med lejer, det er dokumenteret. Lejeren har været der, og man kan jo eventuelt også få dokumenteret ekstra, tage et billede af lejeren, så man kan sige, at lejeren har været der, og lejeren har været med hele vejen rundt, og lejeren har skrevet under. Og set i det lys, tror jeg, det er rart, der synes jeg, det er rart, at der er en advokat indover, som sikrer, at appen hele tiden bliver ajourført i forhold til den retspraksis, der kommer. Jeg synes, det er en rigtig fin idé. Så betaler man per gang, man bruger, og så er det den samme pris. Det er til for alle at komme i gang med, og man ved også, hvad det koster per indflytning og per fraflytning.